Ledelse er at gøre det rigtige. Jeg tror på, at ledelse er måden, vi går på arbejde på. Ledelse, det er noget, vi lever. Jeg tror ikke på, at det er en rolle, vi tager, eller en rolle, vi bliver givet. Det er måden, vi går forrest på. Det er måden, vi viser vejen. Det betyder også, at ledelse er nogle gange at træffe de beslutninger, som vi ved er rigtige, men som kan være lidt svære. Jeg har mødt ledere, der har haft en medarbejder, som de godt vidste ikke hørte til på teamet. Men alle mulige hensyn gjorde, at man udsatte den beslutning, der var den rigtige. Jeg har mødt sælgere og accountansvarlige, som har haft en kunderelation, som giver virksomheden flere udfordringer end indtjening. Ledelse er at gøre det rigtige, og måske afvikle kunderelationen. Nogle gange har vi en strategi, som alle følger blindt, fordi det er der jo nogen, der har sagt, vi skal. Men på et tidspunkt er der nogen, der mærker, at måske skulle vi justere, måske skulle vi gøre det lidt anderledes. Men igen, så følger vi retningen, fordi det er der nogen, der har sagt, vi skal. Jeg taler ikke om anarki, jeg taler ikke om diktatur, jeg taler ikke om at være barske. Men jeg taler om som leder at mærke efter, hvad der er rigtigt. Både rigtigt for mig som leder, og rigtigt for virksomheden. For når vi gør det, så skaber vi mærkbart bedre resultater for alle involverede.